Det vi sådan skal debattere i dag, det er den her tendens, der kan være til, at mange danskere ser Danmark som sådan en form for flygtningemagnet, og har en følelse af, at flygtninge i stigende grad søger mod Europa og søger mod Danmark. Og spørgsmålet er så, hvis ansvar er det? Det er Poul Madsen, chefredaktør for Ekstra Bladet, Christian Jensen, chefredaktør for Information, og Ben Winther, politisk redaktør på Berlingske, vi har fået besøg af i dag. Jamen prøv at høre, jeg påtager mig gerne en del af ansvaret. Ja, hvorfor? Meget gerne, fordi prøv at høre, det her er en symbiose mellem medier og politikere, og i virkeligheden også mellem befolkningen selv. Det er, at indimellem vil man gerne bekræfte sig, at det er meget værre, end det i virkeligheden er. Og jeg synes, at den her valgkamp har måske med alt ønsket tydelighed vist, at der er et informationsbehov i befolkningen. Fordi når noget kan blive benyttet og udnyttet, som jeg oplever, det bliver gjort lige nu, så synes jeg, at på den ene side kunne jeg jo stå og sige, at medierne ikke har slået til. Men jeg kan også sige, at politikerne spekulerer i folks frygt. Det er jo i den grad forstemmende, at vi har en statsministerkandidat, som siger, at det her område, efter at vi har talt om brøker og matematik, om det offentlige regnskab herfra til 2020 i en uendelighed i et antal tal med decimaler og brøker, ingen forstår. Så lige pludselig, så kommer vi til et område, hvor han jo siger i TV-avisen i forgårs, at det her område, flygtningeområdet, handler jo ikke om matematik. Det handler om politik. Men det der problemstilling, det er, hvis folk derude er bange for flygtning, så vil jeg også bringe den frygt videre i min avis. Men jeg er ikke nødvendigvis enig i, at der er noget at være bange for. Og derfor skriver jeg det på lederplan. Jamen, jeg skal ikke forsøge at løbe fra ansvar. Jeg er helt sikker på, at medierne, at vi har en stor del af ansvaret. Også fordi, som jeg startede med at sige, fordi vi skriver så meget, så får man indtryk af, at der kommer rigtig mange. Og der kommer måske ikke så mange. Det ved jeg ikke. Det kan jeg altid fortælle. Det, som jeg synes går galt lige nu, det er, at det er som om, at vi kan agere fuldstændig egenrådet i Danmark, som om vi kan gøre alting helt for os selv, uden at det har nogen indflydelse ude i verden. Som om vi kunne gøre noget helt særligt. Altså jeg lover jer, der sidder her, jeg stemmer på Lars Løkke, hvis det er sådan, han er i stand til at stoppe krigen i Syrien. Så får han min stemme. Men man kunne måske også tænke lidt over måden, man så gør det på. Nu står jeg igen med en leder fra din avis. Ja. Overskriften er, Fort Europa er ved at falde sammen. Og sådan et par nedslag. Vælter flygtninge og illegale immigranter ind over Europas grænser. Unge mænd i stimer fra Eritrea formår at nå til Danmark. Kaster man så ikke så lidt for meget ind i den politiske debat? Jo, altså nu er, kan man sige, leder er jo en særlig genre, ikke? Fordi det er sådan lidt et politisk statement. Men det kunne godt være, at der var nogen, der læste den. Ja, det er rigtigt. Det kan man risikere. Jeg synes, man skal passe på med ikke at sige, at alt det her er myter, og sige, at der ikke er store udfordringer ved at indvandringen er steget over de sidste 10, 20, 30 år. Det er jo det, der er diskussionen. Hvis der er nogen, der mener, at vi skal tage flere til Danmark, så kunne jeg egentlig godt tænke mig, at der også var en bevægelse, der gik ud med det synspunkt meget mere aktivt end den flygtningehjælp, som ting gør. Så må man kunne skabe en folkebevægelse, der siger, at vi skal tage flere flygtninge til Danmark. Men det ser jeg ikke. Jeg ser næsten kun de modsatte synspunkter. Jeg tror, vi bærer stort set ansvaret ved at se det her i virkeligheden som netop i statistik. Og netop i sådan nogle termer, at den gruppe af flygtninge, som vi har i Danmark, de gør noget særligt. Hvor vores opgave jo i virkeligheden er at give ansigt til de mennesker, der er i det her land. Vi har en på forsiden i dag fra en anden by i Sønderjylland, Rødding, som selv sagde, at han på forhånd faktisk var det, man nok kalder racist. Han var medlem af Dansk Folkeparti, stemte på Dansk Folkeparti. Og så kommer de her flygtninge så til Sønderjylland, og han møder en af dem, og han er blevet, og nu siger han,
på forsiden af vores avis i dag. Nu er jeg nok det, man kalder en flygtningeven. Og det er jo virkelig, virkelig interessant, fordi han har jo, der er jo intet ondt skabt i ham. Han har jo bare haft en opfattelse af en gruppe mennesker, som vil os noget ondt, og som kommer og tager noget fra os. Hvor han jo så kommer til den erkendelse, at ved du hvad, de kan så se bidrag med en masse. Godt skal de være lidt for kompliceret for Poul Madsen, det skal jeg ikke kunne sige. Men vi bliver nødt til at se tingene i den sammenhæng, Poul. Men det som er det gode ved det, jeg laver, det er så enkelt. Så alle forstår det. Så derfor, når jeg siger det, så forstår de det. Jeg vil sige, at jeg tror, vi bærer en stor del af ansvaret også i forhold til... Han er fræk fyr, ham her. Du har fået lidt slag her. Måske ikke helt retfærdigt, fordi du har skulle stå til ansvar for lederen. Du har taget det pænt. Tak. Tak, fordi I ville komme alle tre.